Jeg fik tilbuddet om at åbne en natklub sammen med to andre fyre i 2005, da jeg var i starten af 20'erne. Jeg havde allerede en idé om, at jeg gerne ville lave et sted sammen med min bror, som skulle være en cocktailbar, men var måske ikke helt klar til det endnu. Så det var en oplagt mulighed for mig. Og den kom jeg med i og blev ejer lynhurtigt og kørte den i 1,5-2 år. Og i mellemtiden arbejdede jeg så for at lave det her sted med min bror, som vi på daværende tidspunkt ikke vidste skulle ud af karriere, men som det så kom til at hedde. Og allerede der havde jeg talt enormt meget med min storebror, som er Jeppe og kunstner, om at vi gerne ville lave noget sammen. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg ville gerne lave en cocktailbar sammen med ham. På en eller anden måde, vi har altid haft det rigtig sjovt og godt sammen, så forene de der energier. Og Jeppe havde en drøm om at bruge kunsten på en anden måde end et galleri og et museum. Så om man kunne gå ud og opleve kunst og få en god cocktail. Og en dag gik vi igennem Kødbyen, og så vi, at der bare var tomme lokaler hele vejen rundt, og bare sådan, hvorfor man kan komme herind, og der er tomme lokaler, og hvad er det for noget? Og så gik vi i gang. Og så begyndte vi at invitere kunstnere via min brors netværk selvfølgelig, primært, til at være med fra hele verden, og der kom nogle virkelig store nogen på i starten, Dan Graham, en amerikaner, og Olafur Elias og sådan noget, og det gjorde, at vi kunne få altså et par 30 af verdens allerbedste kunstnere til at bidrage med et værk. Vi fik et navn af nogle kunstnere, der hedder Elmgren og Dragstad, som sagde Isket Karriere, hvor at vi sagde sådan, abba, altså vi er to økobørnene fra Præstø ude på landet, vi kan ikke have en bar, der hedder Karriere. Så det var enormt selvironisk på en måde, og da vi ikke havde noget andet navn, begyndte vi at bruge det i processen op til, og så hed det bare Karriere. Det væltede bare ind med mennesker, så vi begyndte at bære bordene ud der midt om aftenen, og der var bare fuldstændig fyldt herinde, og vi skulle lukke kl. 2, og jeg var sådan, okay, vi lukker kl. 3, lad os lige, altså vi kan ikke lukke nu, og vi havde sådan en lille lysmaskine her, og den havde været tom 100 gange og sådan noget. Så på en eller anden måde var det vores klientel og gæsterne, der fandt ud af, okay, det her det skal også være et fest, og det skal ikke bare være en god cocktail og en dejlig middag. Så konceptet fra gik blev udviklet af vores gæster i virkeligheden. Men det dyreste lærepenge er i virkeligheden, at man bliver blind af succes. Og det var jeg det første år. Så jeg lavede ikke andet. Jeg var her, og jeg sågar præsterede at vågne kl. 3 om natten og tage ned, fordi jeg troede, klokken var 6 om morgenen. Altså sådan ufattelig meget arbejde, men der var mennesker hele tiden. Vi høvlede ind. Vi omsatte 25 millioner det første år. Fuldstændig fantastisk. Problemet bare var, at vi havde 27 millioner i udgifter. Ikke? Og der blev fuldstændig blændet af det, fordi jeg tænkte bare, vi omsætter så meget mere, end vi havde regnet med, og der er så meget knald på og sådan noget. Så der bliver blændet af succesen, så jeg fokuserede ikke nok på økonomien og på driften. Og jeg havde en bogholder, som jeg ikke fulgte op på, og det interesserede mig ikke en skid. Altså jeg var bare sådan, penge i banken, det kører bare, ikke? Karriere har aldrig tjent en krone. Altså vi har taget alt for mange lån og sådan noget, til vi kommer til at tjene penge for om 10 år, hvis succesen vel og mærket fortsætter. Så der har ikke været et projekt, hvor man tjener, om det her det skal blive en Skype-bubble, puff, vi skal tjene milliarder. Men for mig har det været en succes, fordi vi fungerer og krisetider, og vi har tilrettet konceptet, så det passer til markedet og til det, vi selv vil og sådan nogle ting. Altså, mit mål er succesen i mit liv, det er at være glad. Og at jeg så bare er så pisseheldig, at jeg laver noget, som gør mig glad hver dag, det er jo fantastisk.